Kvinden, som ser her, har 2 syge søskende og en søsken, som ikke er syg. Og det er hun heller ikke selv. Det vil sige, at hun har modtaget 2 recessive alleler, som ikke bærer på sygdommen, hvor hendes søskende derimod herover har modtaget en dominant allel, som bærer på sygdommen. Og derfor kan hun ikke selv give sygdommen videre, fordi hun har 2 recessive og ingen dominante. Det er nemlig korrekt. Så hvis vi går op og kigger på hendes forældre, så kan vi se, at faren han har 2 recessive alleler. Men moren hun er i hvert fald syg, så hun har i hvert fald mindst 1 dominant allel. Men så kan vi kan også se for eksempel, at fordi 2 af hendes børn ikke er syge, så derfor har hun en recessiv også. Men for at være helt sikker, så kan vi også gå videre op og kigge på hendes far, fordi han har nemlig 2 recessive, så derfor har hun i hvert fald modtaget mindst 1. Så der er ikke nogen chance for, at kvinden bliver syg. Jeg mente ikke, at hun blev syg, men hendes barn kan ikke blive sygt.